Laura Auerbach Lind, du har lige kørt VM-linjeløb her i Belgien. Hvor tilfreds er du med din præstation i dag? Jeg er meget skuffet. Jeg havde ikke benene i dag, og jeg ligger bag i, og allerede inden for 2 kilometer er der sket 3 styrt lige foran mig. Så en hårdere start, end jeg havde forventet, som bare gør, at jeg ligger den første halvanden omgang og kæmper for at komme med ned bag i. Og det var bare ikke målet. Så ja, skuffet, vil jeg sige, meget. Jeg prøver at sætte ord på den her. Du er lidt inde på det med starten. Det så meget hektisk ud på de tv-billeder, vi også fik. Hvordan oplevede du det selv derude? Meget hektisk og forvirrende, og man prøver sådan at holde hovedet koldt og prøve at finde frem til, jeg skal holde taktikken, jeg skal bare videre lige meget, jeg skal bare frem, men det er hektisk, og jeg mister overblikket, og jeg bliver egentlig bare mest frustreret, for allerede der kan jeg godt mærke, at benene bare ikke var der i dag, så allerede der er man sådan irriteret. Og så oven på den start, du fik, du bliver sat tilbage i nogle styrt også. Du kommer til at sidde på bagkant allerede ret tidligt i løbet. Hvordan takler du den situation? Altså, skal man skifte fokus, eller hvordan takler du det? Først så prøver man ligesom at finde de piger, der også ligger og hænger lidt, og prøver at sige, at vi laver noget rulleskifte, så vi ikke alle sammen dør, fordi så har man en bedre chance for at komme op. Jeg var så også bare uheldig af en lortegruppe, eller nej, ikke en lortegruppe, men altså en gruppe, hvor jeg følte, at det var mig, der skulle lave alt arbejdet. Så allerede der begynder man at miste mange kræfter. Og så da bakkerne kommer, så kan det lige pludselig godt træde lidt mere til, og så er man jo færdig, og så er der ikke så meget at gøre der. Her til sidst, nu står du og har kørt det her VM-linjeløb. Det er ikke blevet, som du havde håbet på. Kan du alligevel tage noget med herfra, selve oplevelsen og den måde, der bliver kørt cykelløb på? Ja, helt klart. Altså, selvom det måske ikke var mit løb, så er det jo en kæmpe oplevelse at komme ned. Og man lærer jo noget for hvert løb, og jeg har da helt klart også taget en masse med mig herfra. Jeg ved, hvad jeg skal arbejde på. Jeg ved, at jeg skal ud og køre mange flere udlandske løb, fordi det er bare anderledes at ligge i et felt med så mange piger, og det er ikke rutineret nok til. Så jeg har bare helt meget læring, og det skal jo bare hjemme øves, så det er jo bare fedt at få lov til at... Det er lidt hårdt for at vide, så hårdt, og man får det smidt lige i hovedet, og så ved man da, hvad man skal arbejde på jo, og det er jo pissefedt. Tusind tak skal du have.